Den skal sidde ligesom en rygsæk. Denne flok unge mennesker skal ikke på overlevelseskursus, men de har netop startet på et helt nyt 40-års grundforløb, Next EUD. Det er et udviklingsprojekt, som skal bane vejen for udviklingen af fremtidens erhvervsskole. Formålet er at gøre erhvervsskolerne mere attraktive for de unge. De har efterhånden fået et rigtig dårligt image, og det tror jeg har været den største udfordring. Det er derfor, der er ikke nogen unge, der har givet søben. Og der tror jeg, at på erhvervsskolen, der skal undervisningen være bedre. Jeg tror, det skal være sjovere at gå på en erhvervsskole. Startskud for grundforløbet foregår på Flakfortet. Her skal de unge rystes sammen ved at løse udfordrende opgaver, der skal lære dem at arbejde sammen på tværs af faggrænser. Mine damer og herrer, velkommen til Flakfortet. Der er masser af ting, som de kan tage med videre. Blandt andet evnen til at samarbejde. Mange af de rum, de er inde i her, der skal de løse forskellige opgaver i fællesskab. De har det samtidig også sjovt sammen. Så det der med at kunne se, at når vi arbejder sammen, så kan vi godt have det sjovt, og det er spændende. Man får også brudt nogle af de grænser ned, man kan have over for hinanden, som måske kan være nogle barriere for samarbejde, når de sidder på skolerne. I Region Hovedstaden søgte 2.000 ind på erhvervsskolerne mod 14.000 på gymnasierne. Den udvikling skal vendes ved at styrke erhvervsuddannelserne. Vi håber da på, at det kan være med til at styrke erhvervsskolernes image. Altså det, at vi kan sige, at det er både spændende og udfordrende at gå på en erhvervsuddannelse, det er jo meget værd i en tid, hvor de fleste unge vælger at gå i gymnasiet, og hvor vi meget gerne skulle have nogle flere rigtig dygtige og motiverede unge til at tage en erhvervsuddannelse. De 40-års grundforløb tilbydes i første omgang til unge, der har valgt social- og sundhedsfaglig, merkantil eller en teknisk uddannelse, sidder for eksempel gymnasiet. Fordi at gymnasiet, der har man matematik på højt niveau, og jeg kan ikke finde matematik, og jeg er træt af boglige fag, og gerne ud og røre mig, og lave noget andet end bare at sidde på en stol og læse en masse bøger og sådan noget, og det gør man på SOBO. Fordi at det skulle være mere socialt, og man skulle få bedre forbindelser, og man kunne få kontakt til flere mennesker, og så tænkte jeg, det lyder da super, fordi jeg kan godt lide at være sammen med andre mennesker, så det var lige noget for mig. Altså, de skal lære noget af de elever, der går på andre erhvervsuddannelser. Alt sammen kan være med til at styrke positionen for erhvervsuddannelserne. De må gerne gå ud og fortælle, at det er fedt at gå på en erhvervsuddannelse. Det er det, der virker. Projektet løber over en 3-årig periode og har et samlet budget på 35 millioner kroner.